Hallo. Velkommen til den her video. I dag så har jeg taget en gæst med. William. Hello boys and girls. Ham har I måske set på YouTube-kanalen. Men der er der bare lidt. Så. Og jeg har købt nogle pakker fra Temu, som mig og William vi skal unboxe sammen, ikke også? Ja. Så nu... Hvor vi? Jeg ved ikke, hvad der er i. Nej, jeg ved godt det. Det er fordi, det er sjovt, de er ikke gennemsigtige, så kan vi ikke se, hvad der er i. Ja, det er sjovt. Så du tager en, jeg tager en, og så... Nej, de har pakket en pakke ind i en anden pakke. Så... Nej, okay. Nu så ligger der mange pakker herinde. Skal vi lige åbne sådan her, så når pakkerne ligger inde i den, så åbner vi den på, så vi ikke kan se noget. Eller når er der noget skraldespray. Lige der. What er det her? Prøv at marker. Jeg ved ikke, om jeg den hårdt, den marker. Hvad er det her? Tape. What? Første pakke. Vi har lige fundet ud af, at det her, det er ikke de der pustet ud. Det er sådan noget selvlysende noget. Fordi jeg troede, jeg havde bestilt LED-lys, men så var det sådan noget selvlys. Eller skal jeg det en gang? Lad det lige gå. Kan vi ikke lægge den på bord her? Kom, det er godt. Jeg må se. Jeg lægger den. Jeg lægger lige her. Jeg skal lige lægge den her på, og så lægger vi den her, og så skal vi bare trække den ud. Nu kan jeg starte med at trække den. Nu vil vi godt begge to teste. Er det med at trække den? Ja. Hvad er det? Må lige se. Må jeg lige vise pakken, hvor smadret den er. Kan du lige se, den her pakke, den er helt smart. Hvad er det? Nå, jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Kamera. Ja, vi putter lige det her lyde af. De ser syge ud. Vi skal lige bruge det her i. What? De ser syge ud. Prøv lige at tage den på. Prøv lige at se det her. I kan nok ikke se det, fordi at der er mørkt. No way! Men der er sådan nogle... Oh my god. Det er faktisk god kval. Det er mærkt, det er faktisk god kval. Og så er de sådan helt hvide, så det var sådan en rainbow. Ej, det er faktisk flot. Ja. Og vi lægger tingene her, dem vi har fået, så kan I se, hvad vi har fået. Ja, jeg så lige nu. Så lad os lige tage pakkerne her. Ja, okay, lige åbne den pakke, som jeg allerede har set, hvad er. Ja, Så I se, det er faktisk lidt sjovt. I ved nok ikke, hvad det er. Er det et tæppe? Ja, så det ligner det sådan, der er et kæmpe hul. Charmen tæppe. Vil du se? Prøv at se, når man lægger den. Men lige filmen der, når det. Jeg sætter den ned. Nå. Så lige står man nemlig. Prøv at se. Prøv at se. Det ser rigtig svært ud, så skal den nok bare være i starten. Ej, okay, det ser godt nok fake ud. Prøv lige at se, hvor lille den er. Kan I se? Ej, på kamera ser det faktisk rigtigt ud. Prøv lige at se på kamera. Jeg ved ikke, om jeg kan filme det. Skal jeg vise dig det? Prøv at kigge under nu på kamera. Prøv at kigge her for ned. Prøv at kigge i kamera. What? Det ser faktisk rigtigt ud. Prøv at se. Så ligner det, at der er sådan et hul, der går ned. Jamen, i virkeligheden er det faktisk slet ikke. Det er et hul. Eller det vidste jeg nok godt. Jeg ligger den her, så lige når man kommer ind, så tænker man, okay. Jeg tænker, jeg tager en helt blæst. Så kan jeg vise dig, hvad den kan. Den kan noget fint. Hvad er det her? Det er en hue. Hvor det er en hue? Må du se, hvad man kan med den? Eller det burde være sådan. Det burde være sådan en hue, man kan som en hue. Og så burde den kunne forvandle sammen til en mask. Om det er sådan en, det er en hue. Ej, okay. Men jeg tror, det er fordi, jeg synes, den så fed ud. Ej, det her, det ser faktisk fedt ud. Prøv lige at se på den. Jeg kan godt se med det ene øje. Det ligner, at du har en normal hue på. Så hvad er det her? Se lige for det. Hvad er det her, tror du? Det ligner... Nej, det lyder ikke. Mikrofon til min telefon. Den her på, den kan jeg bruge i videoen. I kan lige høre den lige om lidt, når jeg sætter den fast. Og så er det en mic, som man sætter fast. Så sætter man sådan en fast der, og så kan man snakke i den. Ej, det ser fedt ud. Skruer den her. Skal bare lige... Altså tænk for Temu, guys. Det virker faktisk som om det faktisk ikke er noget bras. Prøv at se, man skal bare sætte den her. Man skal sætte den her i der. Så. Jeg ved ikke, om den er lavet op, men skal vi prøve? Men hallo, helt seriøst. Men hallo, guys. Så selvom de her ting, de er for Temu, så er de faktisk mega fede, og de virker faktisk. Ja. Så det er faktisk ikke dumt at købe for Temu. Man skal lige tænke over, hvis I siger til jeres venner, om Temu det er sådan noget bras, og at man brasser sammen, så snart man rører det. Det virker... Og jeg ved godt, William han ikke er her, men det her det er lyden med den her.
Ja, fordi det tog lige lidt tid, før I fandt ud af, hvordan man gjorde. Det her, det er lyden med den her på. Og det her, det er lyden uden noget. Det her, det er lyden med den her. Hvilken en er bedst? Jeg skal skrive i kommentaren. Nu jeg røver. Jeg kan mærke, det er noget rundt. Okay. Har vi en ved? Hvad er det jo, vi har her? Jeg tror, det er det. Jeg ved godt, hvad man Er det her ikke et pandebånd? Ja, så skal du sætte den på, og så skal du slå til den her bold. Jeg tror, vi skal gå udenfor og prøve den, fordi der kan godt gå ting i stykker. Vi ses alle sammen. Tak fordi I så med. Ja, vi ses. Vi ses.